Hej, jeg hedder Samantha, og jeg vil se om de her bus eller andet, hvad de hedder, smager så dårligt, som andre går og siger. Vi prøver. Den er lige midten, så må du selv vælge. Rød eller orange. Undskyld. Du er langt til med en grøn eller fuld eller grøn, skulle jeg sige. Der er en grøn. Det kan enten være græsklipninger eller lime. Grass clippings, long clippings. Det kan ikke være helt dårligt. Det smager græs eller lime. Er den sur eller er den sød? Græs. Sejt. Jeg kan tage en cola skyld ned med, hvis du vil. Ja. Så er du klar til at smage den næste. Ja, fint. Okay. Så bare vi igen. Skal vi sætte den blå, eller hvad? Det er hundemad. Er den, og den der? Er der den der? Den eller den? Blå. Blå. Det kan enten være hundemad. Eller Det er også- chokoladepudding. Hundemad. For du hører. Den skulle ud. Smagte den godt? Smagte forfærdeligt. Det var lidt sjovt. Så prøver vi igen. Jeg kan lugte det hele herovre. Baby wipes. Ja. Baby wipes eller kokos. Du kan ikke lide nogen del. Det smager enten af håndcreme eller kokos. Værsgo. Håndcreme. Selv modservietter. Der var det. Men jeg synes, det smager af håndcreme. Nå, skal vi tage en med? Nej, hvis jeg går i gang. Det var vist den. Det var lige ved siden af. Det er Trudy Frutti, sådan noget blandet, hvad er det, sådan noget frugtagtigt noget. Eller så kan det være sure sokker. Stinkende sokker. Den er med tryllefarve, så kan jeg sige lysrød med mange tivoli farver. Jeg tager bare den. Yes. Jeg håber. På det sure sokker, eller hvad? Tror jeg, det var sure sokker. Men det er ikke helt vildt dårligt. Eller hvad? Det er ikke så dårligt som den. Det er en blanding af begge dele. Okay. Men også forfærdeligt. Vi gør igen. Er der kun dårlige her i, eller? Det tror jeg. Vi har ikke fået nogen gode endnu. Den skal jeg ikke have. Bræk eller fersken. Der er nødt til at prøve at smage Jeg den. kan ikke lide nogen af delene. Nej, så vil du sige, at du har smagt den. Og sige til YouTube-folk, hvordan den smager. Om den er så dårlig, som de siger. Jeg har jo smagt den. Jeg kunne ikke lide den. Jeg tror faktisk ikke på dig. Jeg har på video. Jeg spiller den ud. Fersken. Og du er heldig. Jeg hader fersken. Ja, men det var da ikke værd hver bræk, tror jeg. Jeg kan Skal vi ikke køre lide igen? fersken. Det var fersken igen. Hov, det var grøn igen. Den har... Der mangler vi ikke kun én. Mangler vi jo nu. Der har vi dem alle sammen. Nej, Eller hvad? jeg har ikke haft den. Nå nej, undskyld. Det er fordi, jeg troede, Og det var vent, det vi har samme. heller ikke haft den. Den vil jeg ikke Det er have. fordi, det var en lille tror jeg. Og den. Så troede jeg, det var den samme. Kan jeg tage den? Det var Trudy Frutti igen. Jeg kan se forskel på de to der. Det er den sorte. Men det er den samme som den blå. Der er ikke nogen forskel. Det var bare ikke igen. Grøn, den har vi jo haft. Blå har vi ikke. Blå, det er den, jeg plejer at sige, der er god. Enten smager den af blåbær, eller så smager den af tandpasta. Det kan ikke gå helt galt. Og vi lige begge dele. Det kommer an på, hvad tandpasta det Ja, er. det er selvfølgelig rigtigt. Det er tandpasta med tandpastasmag. Det er tandpasta. Det er jeg kan sidde og børste tænder uden nogen tandbørste. Skal vi tage dem i rækkefølge fra nu af? Der var nok kun 2. Hvis jeg vil stå 10 gange.
Vi mangler den der her Juicy Pears. Eller Bussemand. Og så mangler du den, du er helt vild med. Den der med popcorn og smør. Eller Den hader jeg. Der. sure øjneæg. Den skal jeg ikke have. Og du er nødt til at vise, at du tør jo. Det er derfor, det er popcorn med smør eller rødnæg. Så håber jeg meget på grønne æg. Sejt. Jeg fik grønne æg. Så var jeg lige ved at brække mig. Rødnæg. Og den sidste, det kan være saftige pærer eller Bussemand. Jeg kan ikke lide nogen lignende. Prøv, det var du helt vildt med. Saftige pærer. Det smager min del. Den skal du prøve sådan en bræk igen. Du fik den gode, jo. Så når du får ellers bare bræk den her gang. Nej, jeg bliver ej. Skal vi sige, det var det så? Godt har prøvet dem alle sammen. Farvel!